So ein richtig klarer Supp mit Bolle und Ries und Sinne. Der ist richtig sühnejusk. Der ist liksom mit der Natur und den frischen Luft, wie wir haben hier. Det er det, der giver et miljø. Og det skal vi også have fremover. Og det skal vi gøre, når vi er alle sammen. Både det og med. De store og de små. De private virksomheder og det offentlige. Og kun hvis vi gør noget alle sammen, så kan vi også have et glant hernede i fremtiden. Kan du se forskel og sådan to klumpe? Nej, det er lidt til at se forskel. Men vi ved jo alle sammen, at her i vort grænseland, der er det to kulturer, det mødes. Og så skal de også understøttes fra det offentlige, sådan at det er rimeligt for det mål. Og det er det, vi også vil gå ind for fra vores side. Nej, holdt. Det har vi ikke råd til. Vi må kunne klare os med navn mine. Ligesom vi skal spare det hjem, så skal det offentligt spare, hvis det drejer sig om deres udgivte. Nok skal vi have det godt, men vi skal også kunne betale vores fart. En sund økonomi og en rimelig skatteprocent, det er det, vi kalder for god politik, og det er vores politik. Og må vi heller få smagt os op. Ah, lidt sult skal vi have i. Og lidt peffer. Ja, salt og peffer skal det til. Og ikke for lidt. Hav's det.